Øhm, jeg har længe gået og tænkt over, at jeg gerne vil lave sådan en blog, men jeg har ikke rigtig tusind springe ud i det, eller sådan noget. Men jeg er tit imponeret over alle dem, som gør det, og ja, jeg har bare været meget inspireret af det. Så jeg tænkte, nu skal jeg prøve det. Jeg er meget spændt på, om det kommer til at lykkes eller noget. Jeg har haft en side i lang tid inde på det, der hedder blogger, eller de der blogs, med de der hvidt B, sådan gule en. Fordi jeg har taget meget billeder, og jeg kan rigtig godt lide det. Så derfor har jeg lagt mine billeder derind, og ja, så tænker jeg kunne ligesom prøve at gå lidt videre, fordi der er ikke rigtig så mange, der har set, og måske heller ikke lige sådan sagt, kom og se min video, eller mine billeder her, eller sådan noget. Men nu vil jeg gerne prøve med sådan nogle blog, sådan rigtig blogsagtigt. Så jeg håber, I vil følge med, og I må meget gerne stille mig nogle spørgsmål, eller hvis jeg skal lave nogle videoer eller noget, så vil jeg gerne prøve på det. Jeg skal i hvert fald gøre mit bedste. Ja, det var simpelthen det. Jeg håber, I abonnerer på det her inde på YouTube. Det vil være enormt fedt, og jeg håber, der er mange, der sådan skriver et eller andet, eller kommenterer, eller et eller andet. Ja. Hej hej!